Hejsa, mit navn er Asger fra Cube Nice. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man skal løse en Rubik's Cube. Så lad os komme i gang. Okay, den her den er så vigtig. Det er en stor del af det her, at løse den. Det er sådan, hver side hedder noget. Og de hedder noget engelsk. Vi har højre, det hedder right. Som hedder R, og så er der left, og det er L, som er left, det hedder left face, og så er der front, den foran os, og det hedder F, så er der down, det er D, så er der U, det er up, og så er der B, det er back. Men hvis jeg bare sagde noget, så vil I ikke vide, hvilken retning vi skal rykke i. Så vi skal bruge navne i noget, der hedder en algoritme. Og en algoritme, det er bare en serie af ryg, som man bruger til at få en brik i et specielt sted, eller til at vende dem om. Og så hvis jeg siger sådan her, R, så hvis jeg siger ryg R, så skal vi rykke den højre side, right side, med uret. Men hvis jeg derimod siger, at I skal rykke R I, så skal I rykke mod uret. Og det, så det her, det er. Det er I. Det her, det er F. Det er F I. Det her, det er L. Det her, det er L I. Det her, det er D. Det her er D. Det her er U. Det her er UI. Det her, det er B. Det her, det er B. Jeg vil ikke bruge B, fordi jeg har taget en algoritme fra en avanceret metode, som gør det samme, hvor man bare holder den på en anden måde. Okay? Så hvis I forstår det her, så burde I godt kunne forstå det. Hejsa, det er Cubes Nice. I dag skal vi vise jer, hvordan vi kan hvordan man løser en Rubik's Cube. Det her, det er nok et af de det det mest solgte legetøj i verden. Der blev solgt over 500 millioner af dem. Men det vi så skal finde ud af, det er hvordan vi får den løst. Så den måde vi gør det på, det er at vi løser dem i lag i stedet for side af gangen. Fordi det er ekstremt svært at løse den side af gangen, når man bare får mindre og mindre plads til at arbejde på. Så vi vil bare løse den i lag. Så det første, vi skal lave, det er det hvide lag. Og det hvide lag, der skal vi starte med at finde den her hvide midterbrik. Og så vi skal finde en brik, der har en kantbrik, der har hvid på sig. Så vi ser, jeg har her, der er en blå og en hvid. Og den blå og den hvide, den skal sidde lige hernede mellem de her to. Så vi kan tage en blå og hvide og køre den hen, så den står lige under den her brik. Måske er din også der. Men hvis den ikke er, så prøv at få den derop. Og når du har den sådan her, så kan man bare sætte den ned. Men hvis nu det ser sådan her ud, når du tager den ned, så skal man bare bringe den op og lige dreje den en gang og sætte den ned. Så nu kan vi gå over til den næste. Det er den røde. Så vi kan finde den røde og hvide. Så vi kigger. Og den røde og hvide har jeg spottet lige der. Så den skal vi have ned lige imellem de her to. Så vi kan sætte den ned sådan her. Og sådan her. Så nu har vi allerede lavet noget af krydset. Så den næste, det er en grøn og hvid. Så vi kigger rundt på den, hvor en grøn og hvid. Og den her, så nu hvor vi har den grønne og hvide, så kan vi lave en linjetrik her. Vi kan tage den op på toppen, sådan her, bringe nogle tilfældige ned i, og tage den her tilbage igen. Og nu kan vi bare tage den grønne over her, og sætte den ned. Så det sidste, det er en orange og hvid. Og den er lige her, har jeg spottet. Så vi kan dreje den sådan her over her og køre den ned.
Så nu har vi allerede lavet krydset. Så det næste, vi skal gøre, det er at sætte hjørnerne, alle fire hjørner. Og måden, vi skal gøre på det, det er, vi skal ikke bare have den, så den kun er den hvide farve. Vi er nødt til at have kanten med. Så jeg viser det trick her. Okay, vi skal bare finde, her der er et hjørne, der har hvidt på sig. Og det er et grønt, rød og hvidt. Så hvis jeg kigger her, der er den plads. Den har grøn, og den har grøn, rød og hvid. Så hvis vi tager den her og sætter helt og sætter herop, så kan man lave R-U-R-I. Og nu har vi den sat ned her. Så det er næste. Så vi kigger rundt her. Okay, den her, den har hvid på sig. Og det er en blå, orange og hvid. Så den blå, orange og hvid, den kan vi køre lige herover. Så den er lige over dens plads. Og så laver vi det samme. R-U-R-I-U-I. Og man skal bare fortsætte med det, indtil den sidder i det rigtige plads. Det burde ikke være svært for dig. Okay, så her der har vi en blå, rød og hvid. Så den blå, rød og hvide, den kan vi sætte lige herover. Så nu kan vi sætte den herover. Okay, så vi siger R-U-R-I-U-I. Men hvis nu, at vi havde den her hernede sådan der, så kunne vi bare gøre det samme. R-U-R-I-U-I. Sådan der. Indtil den bare sidder. Okay. Så det næste, det er den hvide, grønne og orange, vi skal lede efter. Og den er lige her. Så vi kan køre over, så den er over. Og så siger vi R-U-R-I-U-I. Og nu har vi lavet det første lag. Tillykke! Hvis du har noget hertil, så kan du komme til næste trin, hvor vi vil lave det midterste lag. Men hvis du ikke har prøvet det, så bare til det her trin, hvor vi skal lave det midterste lag, skal vi til at bruge nogle algoritmer. Og det de algoritmer gør, eller det vi skal gøre her, for at løse det midterste lag, det er, at vi kigger på toppen fra en vinkel sådan her, så man kan se begge to farver. Så vi siger, okay, her der kan være en blå og en orange, og en blå og en rød. Så jeg skal huske blå og orange, eller blå og rød. Så jeg drejer toppen, indtil jeg kan se, om der er nogen af dem. Her, der er en blå og en rød. Og den blå og den røde, den passer hernede. Og for at få den hernede, så er der to regler. For det første, så skal vi have en algoritme. Og for det andet, så skal vi sørge for, at de her, at den matcher med midterfarven. Men hvis nu den røde matchede herover, så er vi nødt til at få den her vej ned. Men nu matcher den herover, så vi skal have den her vej ned. Så måden vi gør det her på, det skal jeg vise dig lige nu, når vi skal have den til højre. Okay? Så bare så med til den her brik. Vi skal have den ned til højre. Og måden vi gør det på, det er, at vi kan sætte den her herover. Så vi har den her. Så kan vi tage hjørnet op. Og så kan vi tage den, og så kan vi skubbe begge to væk. Tag den her ned. Og nu hvor vi har de her to her, så kan vi sætte hjørnet lige over sådan her. Og så gør sådan her. Og så sidder den i. Jeg kan også vise det som algoritme næste gang. Nu skal I bare se den som algoritme.